TV Aarhus er taget til Zone Realist Cups venner i Randers. De har zonetræf med gamle minder. Det er noget, som Zone Realist Cups venner holder en gang om året. Og vi har fire lokalafdelinger i Helsingør og Holbæk og Gensted på Fyn og her i Randers. Og i år er det så i Randers, vi holder det. Og der inviterer vi så alle vores medlemmer og dem, der er medlem af lokalforeningen, til at mødes. Og så er der hygge og mad og foredrag. Og vi har i alt 130 frivillige, som arbejder med at passe og restaurere vores køretøjer, som arbejder med vores historie, altså zonens historie og fotos og avisuklipper og den slags. Og så har vi også en flyvetjeneste, hvor vi har piloter, der flyver med en gammel zoneambulanceflyvemaskine. Ja, Zonens Venner i Randers er en lokal forening, der er etableret i oktober 16 på initiativ af Jørgen Gram. Og vores mission, det er jo at formidle historien, zonen her i Randers, anno start 1932 til 1963. Heriblandt også at renovere, totalt renovere en Ford Kølner 1960, som er en kranvogn, og derfor uden også vores Mercedes kranvogn, som for nuværende er køreklar. Det er en Mercedes 328, som har kørt på Bornholm fra ny af. Og dengang den er udfaset der, så kommer den på Sjælland, men kommer ikke ud at køre. Og efterfølgende bliver den kørt ned på Falks Museum, ned på Eskov. Og der har Zonens Venner fra Anders, der har de fået den ned fra. Og den er fra 1961, og den har kørt ca. 223.000 km. Og det er jo ikke alverden til sådan en. Og min far, han startede som for mange år siden ved Zonen i Randers. Det er jo derfor, jeg har interessen. Og det er derfor, hvordan din far var zonereder? Ja, og overassistent i ved Zonen, og blev så overassistent ved Falk, dengang de blev lagt sammen. Så jeg sprang ud af klapvognen nede på Zonen nede i Vestergade. Hvordan var det at arbejde inden for Zonens redningskorps dengang? Jamen, det var en helt anden måde end det, de gør i dag. Fordi dengang skulle man jo tjene penge, og de var jo fattige alle sammen. Det var både Falk og Zonen. Og derfor kørte man rigtig meget entreprenørarbejde med kranvogn. Og det vil sige, at dem, som var redere om dagen på deres faste vagt, der kørte de ambulancer og sygetransport. Og på ekstra arbejde, der kørte man entreprenørarbejde med kranbiler og blokvogn. Og flyttede maskiner rundt omkring.